Ja, det gør vi så bare. Den der hænger den der. Og du har overskud til at bevæge den her lidt rundt. Hvis nu sætter den fast, den er jo lidt fleksibel her. Ja. Hvis jeg nu sætter den derinde i. Ja. Hvad skal jeg så prøve? Så bare sådan rundt? Ja, bare dig selv lidt. Skærmpilot. I hægtet. Det hækler i. Skærmpilot. Tandem. I hægtet. Klar til start. Ja. Igen. Lidt deroppe, kan du mærke det? Ja. Hvad skete der nu? Nu strammede du. Det var fordi før der gav jeg den fart. Det er sådan en trim, så man tilter skærmen lidt. Ja, okay. Nu strammer jeg den op, fordi når vi skal lande, så er det rart, at den ikke går alt for hurtigt. Ja. Det skal snart have den over nu. Vi kommer hurtigt. Det er nogen. Nu vil jeg hellere sætte lidt for den der dragkigger der. Det var sjovt. Det er godt. Og superlanden. Det gik da godt. Fedt. Vi går lige til siden, bare. Vi kan godt tage foran.